Jamen, det er næsten ligesom at fødselsdag. De siger alle sammen tillykke. Men det er rigtig fedt. Ja, der er god grund til at smile for den 16-årige Christian Eriksen. For knap 2 uger siden satte han nemlig sin autograf på en 2,5-årig kontrakt med den hollandske storklub Ajax Amsterdam. Således måtte OB altså vinke farvel til stortalentet, der netop er blevet nomineret til årets Arla-talent af DBU. Nu skal Eriksen videreudvikle sig på hollandsk jord. Jamen, jeg synes, det er det rigtige tilbud, jeg har fået nu fra Ajax. Så jeg vil lige så godt tage det nu, i stedet for at vente. Hvorfor blev det Ajax? Jamen, de har jo totalt godt ry for talentudvikling, og det håber jeg også, det kan gøre for mig. Hvad var det, der tiltrækker dig dernede? Altså, du har selvfølgelig været dernede og kigge og sådan noget, men hvad var det, de kunne tilbyde? Jamen, deres måde at håndtere det hele på, det var så professionelt det hele. Både deres baner var jo helt forrygende, og deres anlæg. Og trænerne virker også rigtig gode. Og hvordan sådan i forhold til det at skal være udlandsprofessionel nu, altså som 16-årig, hvad tænker du om det? Jamen, jeg glæder mig jo rigtig meget. Jeg ved ikke, hvad tankerne er. Jeg glæder mig bare til at få Ajax-trøjen på og se, hvad der er. Og hvad skal der ske, når du kommer derned? Altså, hvad har du fået stillet i udsigt? Hvad er planen med dig, når du kommer til Ajax? Jamen, det er, at jeg skal starte med U19 og følge dem fast, ligesom her i OB, og så skal jeg nogle gange træne med deres anden hold. Jeg skal bo ved en plejefamilie, og så skal min mor også med dernede de 2 første måneder. Så hvis jeg får hjemme, så kan jeg lige gå over til hende, eller hvis der er noget hjælp eller et eller andet. Det bliver meget rart. Ja, det bliver rigtig dejligt. Men det er jo et helt nyt land og et nyt sprog. Ja, sprog, det er et mærkeligt sprog, synes jeg, men jeg håber, jeg får lært hurtigst muligt, så jeg kan snakke med andre også. Christian Eriksen starter sit hollandske eventyr den 5. januar og er altså indtil videre at finde i Ajax frem til 2011.